Alle ved, hvordan man koger kartofler. Det er ikke super svært. Få den helt rigtige konsistens, det kan godt være lidt svært at ramme hver gang. Nogle gange så bliver de sådan lidt grynet eller sådan lidt udkogt og smattet. Så vi har brugt lang tid på at lave et program, der kan koge kartoflerne, så behøver man ikke at tænke over det. Man får bare gode kartofler hver gang. Og fordi vi kan styre temperaturen så præcis, så kan vi koge kartoflerne hele tiden med låg på, og så sparer man virkelig meget energi i forhold til, hvis man prøver lige sådan at sætte låg lidt på kip, for at det ikke skal koge over. Og når du skal koge kartoflerne, så bestemmer du selvfølgelig selv, om du gør det med og uden skrald på. Uden skrald, jeg har den fordel, at kartoflerne de bliver lidt pænere, og samtidig så kan du koge nogle andre grøntsager i sammen med, så får de ikke den der jordsmag, som de ellers vil gøre. Og så kommer jeg kartoflerne i, når de er skrællet, og jeg sørger for, at der er mindst 1,5 liter vand. Og hvis kartoflerne ikke er helt dækket, så kommer jeg lidt ekstra vand i, det er ikke noget problem, men aldrig mindre end 1,5 liter, fordi så kan det risikere at koge over under opkogningen. En god spiseskefuld salt i, så passer det cirka til de 1,5 liter vand. Og når det hele er hældt op, så vælger man den opskrift, der passer til de kartofler, man har. Det kan være helt små nye kartofler, de skal ikke have lang tid. Det kan være helt op til bagekartofler eller den størrelse, de skal have 60 minutter. Det her, det er almindelige spisekartofler, og de skal have cirka 40 minutter. Så jeg sætter kartoflerne i, og så trykker jeg på knappen, tænder for komfuret, og jeg tænder bare på det øverste trin, eller P, og så dukker den op her lige om lidt. Og hvis kartoflerne de ikke er lige store, så tager jeg sørg for at skære dem over, så de alle sammen bliver lige så tyk som de tyndeste af dine kartofler. Så bliver de færdige på samme tid. Låget på, så kan de stå og passe sig selv, indtil de er færdige om 40 minutter, så kan de spises. Og hvis du laver bagekartofler til kartoffelmos, så lad være at komme salt i, så bliver den ikke så god. Og det er fuldstændig set and forget, når det kører, så skal du ikke kigge mere til det. En helt klassisk måde at teste på, om kartofler har fået nok, det er, at man kan sætte en kniv i den, så skal man ikke mærke nogen modstand. Man skal ikke mærke, at det sidrer lidt, når man kommer den i, fordi så er der stadigvæk lidt stivelseskorn, der ikke er helt kogt. Og så skal den slippe kniven, når man løfter den op. Det gør det i hvert fald, og det føles helt rigtigt. Lad os prøve at skære den over og se, hvordan den er. Og så skærer jeg et stykke i midten, så jeg er sikker på, at det er det, der er sværest at koge, som jeg får fat i. Der er ingen gryn overhovedet, og den er blød og cremet i konsistensen. Den smager næsten ligesom en helt ny kartoffel. Og den er meget sød i det, og den er godt salt, fordi den er blevet saltet af under kogetiden. Virkelig dejlig kartoffel. Når det så er færdigt, så plejer jeg lige at komme en snas smør i, som kan stå og smelte ned ved kartoflerne. Og det skal ikke tilberedes, det skal ikke have nogen bruning eller smag. Det ser så trist ud at have sådan nogle helt tørre kartofler på bordet. Så lige vent med det smeltede smør, og så op i serveringsfadet. For at gøre det endnu festligere, så kan man komme noget krydderurter på. Det kan være persille, det kan være purløg, det kan være dild, det kan være alt muligt her. Det er lidt kørvel, og det ser jo lækkert ud. Og det sidste lille pust, grov fladesalt, så er der dejlig mad.